Dejligt vejr her i Albertslund. Ja, venner. Det er mig. 2750 og nummer 304 i FY. Og jeg har fået en ny gamer-kanal. Ja, den hedder Blue Fighter Minecraft. Det var, at jeg skulle finde noget. Blue Fighter ville gerne hedde, men det var ikke noget, det var. Men det kommer til at være min nye kanal, min nye gamer-kanal. Det er både en mobilkanal og en computerkanal over det. Når jeg kommer hjem, skal jeg måske lave en video. En lille Blue Fighter Minecraft. Let's play. Så ja. Bioware.